Ryggen, og jeg tror, Mia er 10 år. Måske er det sådan, at de yngste rygløbere synes, det er rigtig skægt at springe, og når de så bliver lidt ældre, så er der nogen, der tænker, at det er noget af det bedste, hvis vi skal hoppe alt for højt. Og så bliver de lidt mere ved jorden, for eksempel i dressurprogrammer. Det er jo i hvert fald flot at se, at det går som en leg. Og nu kan jeg se, at der bliver hævet en bum derovre ved det røde spring. Det er ikke sikkert, at alle, der er her på banen, vil tage det. Måske er det til ære for Stephanie og Merkur Skovå. Når I nu har set den her opvisning færdig, eller på et senere tidspunkt, så står fjordhestene i stald 9, der ligger lige her ved hesteringen. Og hvis I har lyst til at snakke med nogle af de folk, der udstiller heste her, så skal I bestemt gå ned og sige dag til dem. Det kan da godt være, at de ikke har så meget tid lige nu, fordi inden det næste programpunkt her i hesteringen, tror jeg er, at hestene skal opstilles et kvarter fra kvart i 3 til 3. Og så går de af hovedalléen herude, eller i hvert fald ned mod den store ring, hvor de så skal gå slangering. Det er også utrolig flot at se. Og jeg kan høre, Stephanie, der var nogen heroppe bag mig, der sagde, jeg tror, det betyder for søren der. Kunne I virkelig det? Men det kunne I. Og kender jeg dig, så prøver du igen. Spørgsmål om naturved. Det ville han så ikke helt den her gang, men måske næste. Der sidder jo nok ved ringside folk i alle aldre. Dyrskuer plejer at være en populær ting for bedsteforældre, der vil have deres børnebørn til at forstå lidt af, hvordan det var i gamle dage. Og hvis der nu er nogle bedstefædre eller mødre ved ringside, der siger til deres børnebørn, de der ene, de er nordbakker, så er jeg nødt til at sige nej, de er ikke nordbakker. Men der er mange, der tror, at der er en race, der hedder nordbakker. Det er der bare ikke. Da den her hest kom til landet, og da vi lavede den første stambog der omkring 1941, hvor den udkom, der var racens officielle navn heste af norsk vestlandsrace. Og det kunne man jo ikke gå rundt og sige til dagligt. Det var jo håbløst, hvis naboen sagde, hvad er det for en hest, du har? Jo, det er en hest af norsk vestlandsrace. Nej, det kunne man ikke sige. Og derfor blev det hurtigt sådan, at man kaldte den en nordbakke. Måske fordi den kom fra Norge, måske fordi den var blak. Jeg ved det ikke. Det var et kælenavn i 30'erne, i 20'erne måske også, og i 40'erne. Men i slutningen af 40'erne synes man nu alligevel, at nu måtte man have gjort noget ved det der meget lange navn, racen havde. Så det blev kortet ned til norsk fjordhest. Og i dag behøver vi sådan set ikke norsk, så det er længe siden, at vi simpelthen kalder den for fjordhest. Men vi er meget bevidste om, at vi har rødderne fra racen i Norge. Nogle af os rejser der hvert år for at se hengstekåring, og importerer vi hengste til vores avlsarbejde, så er det som regel også Norge, vi henter dem i. Simpelthen fordi det er de originale, kan man sige, de gamle blodlinjer, vi har der. De andre lande synes vi måske ikke har avlsmateriale, der ligesom kan tilføre os nogle nye kvaliteter. De kan måske give os nogle nye blodlinjer, men i og med at vi betragter os selv som havende verdens bedste fjordheste, så er vi lidt kredsende med, hvad vi henter til hvad. Det er den måde, som fornuftige tidligere avlsledelser har valgt at gøre det på, og når man avler og udvælger hengste, som vi jo gør ved hver år til vores hengstekåring,
så er det jo i håb om at finde de bedste avlshingste, de hingste, som vi tror kan gøre avlen bedre, altså forbedre næste generation. Det er det, avlsfremgang handler om. Og hvis I så tænker, om det kun er hopper, der bliver kåret, så vil jeg sige nej. Eller hingste, der bliver kåret, så vil jeg sige nej, det er det ikke. Vi har her i juli måned hopper- og vallerkåring, og slutter af med medaljekåring, som er den fineste klasse. Og i øjeblikket har vi 90 tilmeldte til den kåring, som vi afholder 3 steder.